into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn, det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg igen fået besøg af Iben Sønderup, folketingskandidat for Socialdemokraterne her i Randers og Østjylland. Desværre nåede vi ikke alt, hvad vi egentlig havde at snakke om i sidste uge, så derfor har jeg inviteret Iben ind endnu en gang for at fortælle lidt mere. Velkommen til, Iben. Tak skal du have. Og vi må hellere tage fat, hvor vi sluttede i sidste uge. Iben, i det private liv har du også været udsat for lidt af hvert her igennem det sidste stykke tid, faktisk. Du har mistet både din far og din lillebror, det kontrollerer om. Det er jo frygtelig hårdt og sådan ting. Men du har også selv været ude at slå hovedet. Hvordan pågik det til? Ja, jeg faldt bare. Den 3. januar, der har min hjernerystelse et års fødselsdag. Nu, det er jo lige om lidt. Jeg faldt og slog hovedet, og ja, det var så fik jeg lige, jeg må sige, det har lært mig rigtig meget. Så ved jeg godt, så er der nogen, der siger, der er nogen, der vil sige, nå, hvad skulle du nu lære af det? Og så vil de gerne have, at det, jeg har lært, det var, nej, jeg har også for travlt, og nu må jeg hellere slappe lidt af, og det var skæbnens vilje, der vil sige noget til mig, og bla bla bla. Men det, som jeg har lært af det, det er, vi har faktisk et problem i forhold til vores hjernerystelsespatienter, har jeg fundet ud af. Fordi nu har jeg meldt mig ind i Hjernerystelsesforeningen. Det gjorde jeg for lang tid siden, da jeg havde været ramt af det et stykke tid, og det stadigvæk plagede mig. Så tænkte jeg, nu melder jeg mig sgu ind i den her forening, og så ser jeg, fordi jeg havde sådan brug for, når man ligger derhjemme alene og har det dårligt, og ikke ved, om det nogensinde går over, så har man sådan lidt brug for at møde eller komme i kontakt med nogle andre, der ved, hvad det er. Jeg vidste jo ikke, om jeg nogensinde kom op og stå igen og komme i gang igen, lige til at starte på. For du må lige forklare lidt, for du sidder og siger, at du tænker, hjernerystelsesforening, jamen hjernerystelse, er det ikke bare sådan noget, så skal man ligge en uge, og så rejser man sig op og går igen. Men sådan er det ikke. Det er det heldigvis for de fleste. Men for 10-15%, der går det rigtig skidt. Og nu er jeg mødt rigtig mange, der har været ramt af det, og det er også blevet et større problem de sidste år, de senere år, er det blevet et meget større problem. Altså, der er rigtig mange flere, der i dag får langvarige følger, end der var for nogle år siden. Og nu er jeg fundet ud af, at det, altså mit gæt er, og jeg kan ikke bevise det, men jeg tror, det er fordi, at vores hjerner, de er mere stressede i dag, end de var før i tiden. Og det kan vi også se på alle dem, der går ned med stress. Vores hjerner, de bliver overbelastet, fordi vi er så meget på skærme. Vi kigger hele tiden på en computer, en telefon, en iPad eller et TV, og det er faktisk rigtig hårdt for vores hjerne. Hvis man læser en artikel eller en tekst, lige meget hvad, men man læser noget, så er det 4 gange så anstrengende at læse det på en skærm, som det er at læse det på et stykke papir, har jeg fundet ud af. Og det, prøv at tænke på, hvor meget vi alle sammen sidder og læser på skærm. Vi overbelaster vores hjerne alle sammen, hele tiden. Og derfor tror jeg, at det tror jeg er en del af forklaringen på, at man får langvarige følger, eller mange flere mennesker får langvarige følger efter hjernerystelsen. Jeg tror også, det var derfor, jeg fik det. Fordi jeg havde jo, prøv at tænke på, hvor meget jeg skal læse som byrådsmedlem og som gymnasielærer. Det er rigtig meget. Og jeg lægger det altid som pdf-filer i dag? Altså, så det er skærm, altså, du læser det på? Meget af det, ja. Langt det meste af det, jeg læser, er på en skærm. Helt sikkert. Jeg kan også godt lide at læse bøger. Det elsker jeg. Og læser jeg du også på iPad, eller hvad? Nej. Der læser jeg fysiske bøger, ja. Men jeg har kun tid til det i min ferie. Jeg glæder mig til at få juleferie og læse nogle bøger. Jeg har nogle bøger stående, som jeg skal læse i juleferien. Måske får jeg også nogle i julegave, det håber jeg. Så der bliver noget der, jeg glæder mig til. Men, så det har altså haft indflydelse på, hvor længe man har en hjernerystelse, ja, men også hvordan man kommer igennem det og kommer ud på den anden side. Ja, det har det. Og så får man dårlig hjælp af vores sundhedssystem, må jeg bare sige. Altså, er det fordi, man ikke tager hjernerystelse alvorligt? Altså sådan lidt, eller det som jeg siger, jeg har været vant til, hvis jeg har slået hovedet, det sker også en gang imellem jo, så har jeg fået videre det ene. Ja, men du går bare lige hjem, og så holder du dig i ro her i en uges tid, og så er det fint. Ja, det var også det, de sagde til mig. Og du prøver ikke at komme ind til igen, altså det er der ingen grund til. Nej. Der eksisterer, der er ikke enighed om, hvad man skal gøre. Altså forskerne er faktisk usikre på, hvordan de bedst skal hjælpe patienterne. Og det betyder, at der mangler nationale retningslinjer for, altså mange skader og sygdomme har nogle nationale retningslinjer for, hvordan de bør behandles. Men det har vi ikke for hjernerystelse, og jeg tror, det er fordi, at man er usikker på,
hvad man skal gøre for at hjælpe folk. Så kan jeg så se, at der er nogen, der får... Jeg har selv fået hjælp ved at få fysioterapi, så man tænker, hvad skal det hjælpe? Men det hjælper, fordi man, når man slår hovedet, så slår man også nakken. For mit vedkommende og for rigtig mange andres vedkommende, jeg fik slået det øverste nakkeled ud af position. Og det giver en hel masse følger. Altså det giver effekter ud i hele kroppen. Og op i hovedet selvfølgelig. Og så har jeg slået baghovedet, og derinde sidder vores synscenter. Og det har betydet, at jeg har fået samsynsskade. Altså jeg har fået svært med øjnene. De har lidt sværere ved at fokusere ordentligt. Jeg går stadig til synstræning. Og skal fortsætte med det et stykke tid nu. Og jeg skal også have nogle... jeg har fået briller, og skal have nogle, et par briller mere. Og du kiggede på briller før? Det gjorde jeg ikke. Ja. Så jeg har fået nogle skader, som når jeg nok forventer er permanente i en eller anden grad. Og det... Du sidder i en position, hvor du kan gøre opmærksom på den her slags følgeskade, fordi de fleste mennesker er jo slet ikke klar over, hvad det egentlig hvor meget det egentlig kan påvirke, at man sådan vælter og slår hovedet. Nej, det er de ikke. Og jeg kan også se, at de patienter, jeg har været i kontakt med, det er meget forskelligt, hvordan de bliver ramt. Nogle de bliver ramt sådan, at de får ødelagt hukommelsen og alt muligt. Det har jeg heldigvis været forskånet for. Det ville jo ikke være til at holde ud, hvis man... Altså, så kunne jeg jo ikke fungere som politiker, vel? Men heldigvis så er den del, det er stadig intakt. Det er med synet for mit vedkommende, og det kan så heldigvis repareres, kan man sige. Men det har været, altså det, jeg er virkelig, det har været en øjenåbner for mig at finde ud af, hvor lidt hjælp patienterne får, og hvor dårligt folk får det efter, altså hvor slemt de går rundt og har det. Det er frygteligt, vi går rundt. Altså der er nogen, der siger, det er en hjernerystelse, med langvarige følger, den ligger i den milde ende af hjerneskadespektrum. Altså, man kan få nogle ting, der er meget slemme, ikke? Ja. Men det der med at have langvarige følger efter en hjernerystelse, der er nogen, der virkelig lider i overvis, og ikke får særlig god hjælp. Jeg ved ikke, om man kan gøre noget politisk, men det kunne jeg i hvert fald godt tænke mig at finde ud af, om man kan. Det er jo igen en prioriteringssag. Det er det ikke et spørgsmål om, hvad man siger, at det er, man skal have fokus på fremadrettet? Det er et spørgsmål om at forske og finde ud af og få noget mere viden om, hvad der virker. Og jeg ved, at de er i gang med noget her i regionen, som forhåbentlig snart begynder at komme patienterne til gavn. Men det er jo, altså på en eller anden måde, så burde der jo være, det burde jo være sådan et lille land. Altså, vi burde have det samme gode tilbud til alle i hele landet, uanset hvor man slår hovedet henne. Så skulle man jo have den samme hjælp, kan man sige. Er der forskel på det her i landet? Ja, det er der. Fordi for eksempel i København, der ligger noget, der hedder... Ja, de har et center i København, der hjælper folk med hjerneskade, hjernerystelse og sådan noget. Så har vi noget andet. Vi har her i Midtjylland, der har vi Neurocenter, Hammel Neurocenter. De er i gang med at forske i noget på det her og finde ud af, hvordan man kan hjælpe folk. Men det er bare forskelligt, hvad tilbud man får. Og jeg kan også se de patienter, jeg er i kontakt med, at så der er nogen, der kommer til neurologer for at vide, om du fejler ikke noget, selvom de har det rigtig dårligt. Og det er sådan noget, der er mærkeligt. Da du falder, hvad sker der, da du falder? Altså, falder du over en trappe? Eller hvad falder du over? Hvordan hænder det? Falder du ned ad nogle trapper? Altså, slår du hovedet meget hårdt? Altså, hvordan er du klar over, at du har fået en hjernerystelse? Jamen, jeg gled bare på noget græs, der var glat med mudder nedenunder og slud ovenpå. Så gled jeg bare at slå hovedet i jorden. Det var heldigvis ikke i fliserne eller i et trappetrin eller sådan noget. For så det kan man dø af, faktisk. Ja. Og så fik du den her dundrende hovedpine, så du tænkte, jeg må lige få tjekket det. Eller? Jeg fik sådan, at jeg ikke kunne tåle lys. Jeg har stadigvæk lidt, det er faktisk også lidt hårdt for mig at sidde i de her lamper nu. Det er sådan lidt migræneagtigt. Måske. Ja. Og jeg har så lige hørt, at man kan faktisk, man har ikke nogen ordentlige scanningsmetoder, i hvert fald ikke de gængse, vi bruger her. En CT-scanning kan ikke vise en hjernerystelse. Men der findes en anden scanningsform, der faktisk kan vise, at de celler, der sidder deromme, hvor syncenteret sidder, de laver nogle andre ting, end de plejer, når man har slået hovedet. Så det er noget med, at de er overaktive, de der synsceller. Og det er derfor, man får den der lysfølsomhed. Man kan ikke tåle lys.
Der er der i hvert fald noget, du kan tage fat på, når du kommer ind i Folketinget her, forhåbentlig, må man sige. Og hvis ikke det skulle lykkes, så må du have fat i Mette Frederiksen alligevel, når jeg lige påpeger et par ting. Men der er i det hele taget mange ting, som man bliver gjort opmærksom på, når man selv oplever det, og sådan er det jo altid. Er det sådan, at du ofte hører fra borgere af også, hvis der er et eller andet, der går dem på? Nu har det jo mest været omkring byrådet, hvor de siger, jamen Iben, kan du ikke tage at gøre noget ved det? Jeg har lige været indlagt, eller jeg har lige oplevet sådan og sådan. Nu sidder jeg ikke i nogen udvalg, som altså de udvalg, jeg sidder i, der er ikke så meget. Jo, jeg sidder... Det tænker almindelige mennesker vil ligge over. De tænker, hun sidder i byrådet, nej, hun kunne klare det. Nej, de er faktisk gode til at finde ud af, hvem de skal tage fat i. Altså jeg ved, at dem, der sidder i socialudvalget, får rigtig mange henvendelser fra borgere, der har problemer. Jeg sidder i omsorgsudvalget, og der kunne man jo også godt forestille sig, at der kunne komme nogle henvendelser. Men folk er gode til at finde ud af, hvem er formand for det her udvalg, og så er det den, de henvender sig til. De henvendelser, jeg får, det handler mere om sådan noget med trafikproblemer, eller veje, eller sådan et eller andet med det fysiske miljø, fordi jeg sidder i Miljø og Teknik og er næstformand. Så er det typisk sådan noget med bygninger og veje, og sådan noget, folk henvender sig. Når vi snakker om at slå hovedet i dem, undskyld, jeg afbryder dig. Jeg slog hovedet her på grund af hullerne i vejene her på Ydervangen i Randers. Gjorde du det? Jeg skulle lære min datter at cykle her for et halvt år siden. Nå. Og så trådte jeg ned i sådan en hul, og så tog jeg styrtet, og så prøvede jeg holde hende op, så tog jeg frem og hovedet i stedet for, da hun skulle undgå at slå hovedet her på basketballer. Der er alle de der huller der fra vand, og hvad det ellers er. Dem har man jo mange af her i kommunen. Ja, det har vi. Vi har slet ikke kunne følge med. Ja. Det er den her, det her klima, de her ekstreme vejrforhold, vi har haft de sidste år, ja. De har simpelthen... Det var den der regnfulde vinter, sidste vinter, der simpelthen skyllede vejene i stykker, kan man sige. Det var godt, jeg ikke gik ind og tjekkede det, da jeg sad med mit forslåede hoved for at se, om pokker egentlig sad i Miljø og Teknik. Så kunne du bare have ringet. Ja, så havde jeg ringet. Men vi har en plan for det her, men vi kan bare ikke nå at følge med. Det er helt vildt, og nu er vi i gang med en ny vinter, hvor ja, så kan vi håbe, at det ikke går alt for galt. Men det er sådan nogle ting. Bruger du cykelhjelm, når du cykler, Stig? Altid. Og det havde min datter heldigvis også på. Det var godt. Det var godt. Men eftersom jeg ikke cyklede, jeg skulle gå. Jeg løb småløb i siden af. Nej, så var det jo og så træder jeg ned i sådan en hul, og så fodrer jeg foden rundt, og så sagde det, du ved, så vi... Og hun mister også balancen. Og så prøver jeg at holde hende op, for hun ikke skal komme til skade. Og så tager jeg altså frem med hovedet selv, så frygteligt ud. Ja. Så heldigvis var det Svend Ole Thorsen, jeg skulle lave interview med kort tid efter, så jeg kunne altid bilde folk ind. Du var ham, der havde givet mig en lektion i at slås, inden vi gik i gang. Iben, tilbage til det programmet egentlig skulle handle om, ikke mit hoved. Men når vi taler om at komme til skade i den, en ting er at få en hjernerystelse, en anden ting er at være sendt i krig og komme hjem med både psykiske, men også fysiske mænd. Det er jo noget, som du også har haft stor fokus på. Hvorfor? Jamen, det kom egentlig op, fordi der blev stillet et spørgsmål i byrådet om, hvorfor vi ikke havde en veteranpolitik i Randers Kommune. Og jeg tror, altså jeg vidste godt, at der var problemer med, at vores veteraner, altså dem, der har været udsendt til krig og krise, de fleste er selvfølgelig soldater, men vi har jo også enkelte politifolk og sygeplejerske, altså sådan plejepersonale. Vi har faktisk også feltpræster, der bliver udsendt. Altså folk, der bliver udsendt i krigszoner, de bliver ikke altid ordentligt behandlet, når de kommer hjem af vores system. Det vidste jeg jo godt, men jeg havde hele tiden tænkt, at det var sådan et folketingspolitisk problem. Det var sådan et landspolitisk, der det skulle løses i Folketinget. Men da så det her spørgsmål bliver stillet om, hvorfor vi ikke har sådan en politik for det her i Randers, så tror jeg, det gik op for os alle sammen. Gud ja, vi kan egentlig også gøre noget her lokalt. Og det er der jo kommet en masse gode ting ud af, fordi det der så skete, det var, at vi byrådet i gang satte en proces, hvor vi startede med en hel temadag om det her, hvor vi inviterede forskellige eksperter på forskellige delområder inden for det her til at komme og holde oplæg. Og så blev der nedsat nogle arbejdsgrupper, som var, hvad skal man sige, sådan nogle tværfaglige, og hvor der også selv var veteraner med. Så jeg kom faktisk til at sidde i arbejdsgruppe med nogle af vores lokale veteraner, sammen med vores lokale, ja, så hvad var der? Så var der nogen fra forvaltningen, der sad og tog notater af det, vi snakkede om, og så var der dem, der så sidenhen er kommet med til at lave den her veterancafé, som vi så har fået her i byen, og vores Danmarks veteraner, det er en anden forening, det er FN's soldater, der er med i den forening. Så jeg kom til at sidde sammen med de her mennesker og forskellige faggrupper. Der var også nogen, der havde sådan noget, en slags terapi,
et terapitilbud til veteraner. Så det var sådan en blandet, nogle blandede arbejdsgrupper, vi sad i, hvor vi så sad og snakkede os frem til, hvad synes vi, det var vigtigt, der kom til at stå i den her veteranstrategi. Og det fik vi så snakket os frem til, og det mundede så ud i, at vi fik sat det ned på skrift, en veteranstrategi for Randers Kommune, som fagpersoner og veteranerne selv har formuleret, faktisk. Eller så det er simpelthen en strategi på, hvad der er vigtigt at have opmærksomhed rettet. Ja, hvad skal vi gøre her lokalt? Fordi ja. Hvor mange mennesker taler vi egentlig om, altså i den her veteranklub? Er det mange mennesker, vi har med at gøre her, eller er det 10, eller er det 200? Altså, der er mange, der slet ikke er med i noget, vil jeg sige. Der er mange veteraner, der slet ikke er aktive i miljøet eller noget, men som jo, altså når man har været udsendt, så har man været udsendt, og så har man fået nogle oplevelser med hjem. Og det er uanset, om man... De fleste kommer jo heldigvis hjem uden men af det, men der er også en gruppe, som kommer hjem og har men af det. Men det, der er vigtigt, det er også, at der overhovedet er et forum, hvor man kan mødes, fordi det er meget specielt at have været udsendt. Og det ved jeg, fordi min mand har selv været udsendt. Han er Balkan-veteran. Og derfor kender jeg jo til det, og det var også derfor, jeg gik ind i det her arbejde, fordi jeg tænkte, her er noget, jeg ved noget om. Lad mig lige komme med i det, fordi her har jeg da noget at byde ind med, tænkte jeg. Så det var det, jeg gjorde. Når man har været udsendt, så har man oplevet noget, som det kun er andre tidligere udsendte, der kan forstå. Og derfor er det vigtigt, at vi har nogle fora, hvor man kan mødes, fordi at man kan godt, dem, der har været udsendt, hvis de bare kommer hjem og får en almindelig hverdag, så kan de godt føle sig meget ensomme med deres oplevelser bagefter. Og det var en af de ting, derfor var det et ekstra plus, at vi fik sat det her arbejde i gang. Fordi nu er der så opstået en veterancafé her i byen, og Randers FC er gået ind i arbejdet også. Og der er en masse gode kræfter, som laver en masse gode aktiviteter for vores veteraner. Og hvorfor er det vigtigt? Jamen det er det, fordi mange af dem, der har været udsendt, og kommer hjem og har fået skader. Hvis de er fysiske skader, så kan de som regel godt få erstatning. Men hvis de kommer hjem og har fået psykiske skader, så bliver de simpelthen afvist og afvist og afvist, til trods for, at de er blevet invalideret, og hele deres liv går i stykker, ikke? Altså, jeg kender nogen, der simpelthen ikke kan være nogen steder og bor ude i en shelter i skoven, eller bare flakker rundt. Altså. Men hvorfor? Altså, her tænker jeg, at det må være noget, som militæret eller hæren jo skal have personale, der skal tage sig af og sørge for, at de her mennesker, som de har udsendt i deres arbejde, vel at mærke, at man sørger for at tage sig dem efterfølgende, når de så er kommet hjem efter at have udført det her job. At det burde jo være en af deres fokusområder, hvor der reelt skulle sidde mange mennesker ansat. Altså, i Danmark har vi været utrolig langsomme til at forstå, hvad det var for en opgave, vi egentlig havde, når folk kom hjem. I andre lande har man haft veteranpolitikker i overvis. I Danmark der har vi bare sendt folk afsted, og så har vi ikke rigtig samlet dem op, når de kom hjem. Og det har betydet, at vi står nu med en gruppe soldater og tidligere soldater. Nogle er stadigvæk i forsvaret, andre er ude af forsvaret. Vi står med en stor gruppe mennesker, som har været udsendt og fået nogle oplevelser, som vi ikke har taget ordentlig hånd om. Og den opgave, den skal vi løfte. Men så længe, altså, det er ligesom om, at der sidder altså nogen og afgør de her sager inde i systemet, som jeg forstår ikke, hvorfor de ikke anerkender, at folk har fået de her skader. Folk, de her veteraner, de kommer med den ene udtalelse efter den anden fra forskellige psykiater, og ovenikøbet nogen, som man selv har udpeget inden fra systemet. Man har udpeget dem og dem og dem til at vurdere de her mennesker. Når de så kommer med deres vurdering, så siger man, det tror vi ikke på. Og så er det ikke det, man kalder skrankepæver i gamle dage? Mennesker, der sidder og har den slags, man må lytte til eksperterne trods alt, og specielt hvis man selv er udpeget dem. Men det er jo en ting, man kan gøre noget ved, også hvis man kommer i Folketinget i dem. Du har også haft kast over andre ting sådan på det private. Nu er du lærer, men du har jo også arbejdet en hel del med PR og promotion og markedsføring. Er det noget, du har lagt til side? Jeg vil sige, at mit kommunikationsfirma er virkelig på vågeblus lige nu, men jeg har jo lavet mange opgaver med det, og det har været rigtig sjovt. Og jeg har også fortalt dig om det i et andet program, kan jeg huske. Og det har været rigtig godt, og det har fået positive tilbagemeldinger på det. Grunden til, at jeg tog det op, det var jo, altså jeg har faktisk undervist i PR på Aalborg Universitet
for en del år siden. Og det, at jeg underviste i det dengang, gjorde jo, at jeg havde en stor teoretisk viden om, hvordan tingene skulle være. Og da jeg så blev politiker selv, så brugte jeg jo det teori i praksis, kan man sige. Og det gør jeg jo stadigvæk i dag, kan man sige. Og nu må man så sige, at dengang var de sociale medier der ikke, så der var det en anden situation. Og det har så krævet, at man lige følger med og er med på beatet her. Og mange gange, det her, som jeg gjorde i mit bureau der, det var jo, at jeg har hjulpet virksomheder med at få noget omtale og blive synlig og sådan noget. Fordi når man driver virksomheder, man har fokus på for eksempel materiel udlejning eller lakering af metalting og sådan noget, så er det det, man har fokus på, og det er det, der er ens fagfelt. Så har man ikke lige overskud til også at følge med på, hvad sker der på de sociale medier og hele kommunikationsdelen. Det kan man ikke også nå. Så det er sådan en videnskab i sig selv. Ja, det er det. Det er en kæmpe videnskab, kæmpe fagområde, som jeg så gik ind i og kunne tilbyde noget hjælp til nogle virksomheder. Og det gik jo rigtig godt, og det var rigtig sjovt. Så det var også fedt at virkelig sådan bruge det sådan professionelt, de ting, som jeg har undervist i en gang på universitetet. Er der stor forskel på det teoretiske og så stå i det? Altså i forhold til, at du undervist? Ja, det er der jo også, fordi situationen har ændret sig, som sagt, ikke med de nye medier og alt det her. Så det er helt klart, at man skal følge godt med. Men det gode er, at du behøver ikke en kampagnechef, nu du skal stille op for Folketinget. Du kan selv klare det. Jeg kan være min egen kampagnechef. Jeg har faktisk en kampagneleder, men det her med kommunikationsdelen, det står jeg selv for, og så har jeg nogle gode hjælpere der, som er tæt på mig. Så ja, man kan ikke nå det hele selv. Det er faktisk, altså, jeg kan også godt selv lave video og klippe dem og alt muligt, men det tager bare lang tid, så det kan være svært at nå. Du ved selv, hvor lang tid det tager at klippe noget og redigere det. Må jeg erkende. Ja. Når man nu er stillet op til Folketinget, nu nævnte du har nogen omkring dig, er det så sådan, så flere i Socialdemokratiet kan sige, okay, nu bakker vi alle sammen op og støtter Iben, og sørger for, at du tager dig det, og du tager dig det, eller hvor finder man de her mennesker, der bakker op? Ja, altså det er helt klart. Altså, jeg har jo en kampagnegruppe, der hjælper mig. Der er jo rigtig, rigtig mange opgaver, der skal løses i sådan en, både op til valgkampen, men også når det så først går løs, så skal der jo rigtig mange mennesker på gaden, og det kan man slet ikke løfte selv. Så jeg er super taknemmelig for, at jeg har så mange mennesker, der gerne vil hjælpe mig. Og det er ligesom, der kommer flere til hele tiden, der sådan siger, ej, det er spændende, det vil jeg også være med til. Og jeg tror, at folk gør det, fordi de synes, det er spændende. De synes, det kunne være sjovt at være med til at ligesom få en andel i, at det var os, der fik Iben valgt, hvis det nu lykkes, og vi kommer derhen til. Så det tror jeg, og så fordi de vil selvfølgelig gerne have en politiker ind på Christiansborg, som de kan ringe til, hvis der er noget. Altså, fordi man kan faktisk flytte på mange ting, hvis man har kontakt til sine politikere, så kan man faktisk få flyttet på nogle ting. Og når folk de har fundet ud af det, så vil de jo gerne have, at de får en politiker ind, som de tror på, og som de ved, de kan stole på, og som de kan regne med, der arbejder for en sag lokalt. Så det er det, der får folk til at stille op, tror jeg. Og du er også kreativ, når det kommer til det her med, at der skal ske noget. En af dem, som du er kreativ sammen med, nu ved jeg ikke, hvem er der fandt på det, det er Britt Bager fra Venstre. Det her med, at man stiller op til debat, og jeg har forskellige idéer ude. Jeg har været her i Randers på Underværket, hvor I havde en debataften, kun dig og hende, og så havde I en kvindedebat, der fandt sted på et museum i Aarhus. Er det sådan, så I sætter jer ned og brainer i fællesskab, eller er det sådan, så at du siger til Britt, kunne det ikke være sjovt, vi gjorde sådan, eller hun siger til dig, hvordan fungerer det? Jamen, det fungerer sådan, at vi har snakket om, hvad kunne vi lave? Hvad kunne vi lave af ting sammen? For altså, ja, det ved jeg ikke. Altså, vi snakker sammen en gang imellem, og så er der en af os, der får en idé, og så... Det er vi jo konkurrenter. I får hver jeres parti. Ja, det er vi. Men vi er begge to interesserede i at arbejde for Østjylland. Og jeg tror, vi opfatter os som jævnbyrdige. Det er i hvert fald det, jeg oplever, når vi laver sådan et eller andet sammen. Hvis vi for eksempel laver den der kvindedebat, som vi gjorde i Aarhus, hvor vi arbejdede sammen om det. Vi er jævnbyrdige. Vi kan nogle af de samme ting og har nogle forskellige kontakter. Vi kan bruge hinandens talenter på en god måde, synes jeg. Jeg har det sådan...
Nu kan man godt sige, det var det mærkeligt. Hvorfor gider Iben at være sammen med sådan en venstre kvinde? Men jeg kan jo lige så godt... Britt, hun er højt profileret venstre. Sådan er det. Og hun vil blive valgt, uanset om jeg gør det ene eller det andet. Og så det kan man lige så godt acceptere. Der er jo aldrig noget, der er givet helt. Nej, det er der ikke. Men det er nok ret sandsynligt, hun bliver valgt. Ja. Men Britt, hun har en god mulighed. Det er vel også sjovere at debattere med en, man er uenig med, frem for at stille sig op. Altså, vi har da haft gentagen. Vi havde den der duel på underværket, hvor vi diskuterede alle mulige ting. Så har vi haft en uddannelsesdebat i de østtyske aviser her i sommers. Og lige nu her for nylig har vi haft en debat i aviserne om regionerne. Og den er ikke sådan helt færdig, den debat lige nu, fordi de er heller ikke færdige med at debattere det i Venstre lige nu, så vidt jeg kan læse mig til. Så det bliver jo spændende at se, hvad de kommer ud med der. Hvordan er det, bliver det spændende at følge dig her i din kommende valgkamp? Så held og lykke med det, Iben, og tusind tak, fordi du kiggede forbi. Selv tak. Og dermed er vi nået frem til vejs ende af Welcome to my world i denne her uge. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Tak, fordi I kiggede med. Welcome to my world. Won't you come on in?